Hej, jeg hedder Maj Heide Ottosen, og jeg er programleder og seniorforsker på SFI, som er det Nationale Forskningscenter for Velfærd. Og her er jeg blandt andet leder af den store undersøgelse, vi har om årgang 95. Vi har jo fulgt denne her årgang, siden de blev født. Første gang vi besøgte jer, var I 4-5 måneder gamle. Næste gang var I 3 år gamle. Vi har været ude i jeres familie også, lige da I var startet i skolen som 7-årige. Og igen, da I var ved at forlade folkeskolen som 15-årige. Nu er vi ved at forberede den næste dataindsamling, den 6. dataindsamlingen, som skal finde sted i 2014, hvor I er blevet 19 år. Det, at I deltager i denne her undersøgelse, bidrager til at skabe rigtig stor og vigtig og ny viden om, hvordan det er at være barn og ung i det danske velfærdssamfund her på kanten eller ved begyndelsen af det nye årtusind. I skal tænke på, at Danmark jo på mange måder adskiller sig fra andre lande i verden ved, at for eksempel at begge forældre går på arbejde. Mange andre steder er det kun den ene forælder, der arbejder. Et andet karakteristika er, at mange børn, danske børn og unge oplever, at deres forældre bliver skilt gennem opvæksten. Og på den måde kan undersøgelsen bidrage til at skabe viden om, hvilke faktorer, der påvirker børn og unges dagligdag i det danske samfund. Men vi får også meget viden om jeres familieforhold, jeres venner, jeres erfaringer med skolelivet og med jeres livsstil og helbred mere generelt. Hvis vi bringer nogle få eksempler frem, så vil jeg pege på resultaterne fra den sidste undersøgelse, hvor I deltog. Det var, da I var 15 år. Der fik vi viden om jeres uddannelsesplaner og jeres drømme og forventninger om, hvad der skulle ske, efter I havde forladt folkeskolen. Og et af resultaterne viste blandt andet, at rigtig mange af jer har store ambitioner og forventer at tage en lang videregående uddannelse. Vi satte også fokus, da I var 15 år, på de af jer, som har det mere vanskeligt, på de af jer, som ikke trives så godt. Der kiggede vi blandt andet på unge, som havde ADHD, og unge, som havde tegn på depressive symptomer, og prøvede at belyse, hvordan hverdagen tager sig ud, hvis man for eksempel, altså hvis man går og er ked af det til dagligt. Vi har også prøvet at finde ud af, om der er nogle forhold gennem jeres opvækst, der kan bidrage til at forklare, at man har sådan nogle symptomer. Et tredje eksempel, jeg kunne pege på, også fra den undersøgelse, vi lavede, da I var 15 år, det handler om, hvordan det er at vokse op i familier, hvis der er knaphed på ressourcer, hvis der ikke er særlig mange penge, og hvis familierne og de unge oplever, at de skal lide mange afsavn i hverdagen. Det er jo sådan, at de allerfleste børn og unge i Danmark lever op i familier, som har en god materiel velfærd, men der er altså også en mindre andel af jer, hvor der er knaphed på ressourcer, og vi viste blandt andet i den undersøgelse, at det påvirker skolegangen, og det påvirker relationerne til jeres kammerater. Næste gang I skal deltage i undersøgelsen, så er I 19 år. Der er vi selvfølgelig rigtig spændte på, hvordan det er gået med jeres forventninger og med jeres planer. Blev de drømme, I havde haft, blev de virkelig indfriet? Eller skete der noget undervejs, så I blev nødt til at foretage en kursændring? Vi vil også i den næste undersøgelse, hvor I er 19 år, følge op på nogle af de temaer, som vi allerede har belyst tidligere, for at se på, hvordan det går. Det handler for eksempel om jeres trivsel. Trives I stadigvæk lige så godt eller lige så skidt, som I har gjort tidligere? Det handler om jeres helbred. Hvordan går det med det? Og endelig så vil vi blandt andet også se på jeres livsstil. Men der er også andre temaer, der skal frem i vores næste 19-års undersøgelse. Nu er I jo voksne, I er blevet myndige,
Og derfor synes vi, det er vigtigt også at sætte fokus på jeres rolle som medborgere i det danske samfund. I hvilken udstrækning deltager I samfundslivet? Følger I med i den politiske debat og er aktive i det civile samfund, som det hedder? Naturligvis er vi også nysgerrige efter andre ting. For eksempel om jeres familieliv. Har I forestillinger om jeres familieliv på den lange bane? Har I forestillinger om, hvornår I flytter hjemmefra? Har I fået en kæreste? Og den slags også mere personlige ting.